Jeg mener, fordelene ved Vickers er jo, at Vickers fokuserer udelukkende på den branche, vi arbejder i, altså smedebranchen og skibsværftsbygning. Og det er jo, vi har været gode til at samarbejde med og ligesom fokusere på de folk, vi har været glade for. Dem bibeholder vi i kartotekerne, og så arbejder vi på at få de samme folk, som vi er vant til at modtage. Og det er jo klart, at over et længere tids samarbejde, så opbygger man jo en masse tillid, så vi ved, hvor vi er henne med hinanden. Det, som er vigtigt for os, og derfor vi netop har valgt Vickers som samarbejdspartner, det er, at der tit og ofte så laver vi projekter, hvor vi skal lære op og ned med mandskab nogle gange hurtigere end andre, og der har Vickers bare altid været fleksibel og kunne assistere hurtigst muligt, hvilket giver os en dejlig tryghed. Udover, nu har det været meget baseret på, at det var svejser, vi havde behov for her hos Armtec, men vi har også haft svært ved at finde de operationelle og de rigtige bukkere til vores bukkermaskiner, bukkeroperatørerne. Og der løste Vickers faktisk en opgave for os på ret kort tid, hvor vi havde et stort behov for at finde den rigtige mand, der også kunne programmere maskinerne, som har været lidt en udfordring. Og jeg tror, at i løbet af en uge, så havde vi faktisk en inde i huset her.